I den her video, der skal vi se på, hvordan vi finder x antal procent af et givet beløb. For eksempel her, der skal vi finde 15% af 450. Så ved vi, at 100% det må være de 450. 1% det må så være 450 divideret med 100. 4,5. Men vi skulle finde ud af, hvad 15% er. Det er så, vi ved, hvad 1% er. Det er 4,5 gange med 15, fordi det er 15% vi skal finde. Det er 67,5. Det vil sige 15% af 450. Det er 67,5. Det er den ene måde. En anden måde, det er, vi ved, at vi skal finde, vi har beløb, der er 450, og der skal vi finde 15% af. Det vil sige, vi siger 450 gange med 15, divideret med 100, lige med 67,5. Eller her, 15% af 450, det er det samme som at sige 0,15. Det er jo, hvis vi skal omskrive 15% til decimaltal, så er det 0,15 gange med 450. Det er lige med 67,5. I må have god arbejdslyst.